Så, nu fucking optager han. Problemet er bare, jeg blev kigget. Eller ikke kigget, men... Så er jeg inde igen. Jeg ved ikke hvorfor, jeg ved ikke hvad der skete, men jeg blev bare smidt ud. Det er ikke fandme også meget. Nå, men... har du husket at unmute din mikrofon? Jeg filmer ikke. Filmer du ikke? Jeg kan larme mig om mikken. Du er godt nok lidt lav, synes jeg. Altså, jeg kan ikke skrue mere op. Er det? Mere op, sådan der. Sådan der. Er jeg lav nu? Nej, overhovedet ikke. Ja, okay. Nå, så fint ting. Vil du være pool? Okay, det var dig, så er mig nu. Jeg vinder. Fuck dig. Dårligt skud det der. Hvad, skal vi starte? Ja. Hvad fuck blev der zombierne? De kan jeg så blive slået med. Hvad? Okay, husk vi tager bilen den her gang. Bilerne på bussen, hjulene på bilen drejer rundt. Hjulene på bilen drejer rundt. Gennem hele byen. Fuck. Fuck. Okay, emergency key. Ikke her. Herude. Heller ikke her. Nej. Mursten. Super. Fuck. Hallo. Jeg har fundet bilnøgler. Hvor fanden er monsteret henne? Jeg har fundet bilnøgler. Hvad? Jeg har fundet bilnøgler. Det var æder med hurtigt. Mursten. Hvad siger du? Jeg har en hammer. Jeg har fundet bilnøglerne. Jeg har en hammer. Kakis. Cocky. Kaki. Let's go. Diddy party. Money. Åh nej! Det så sjovt ud. Pis. Hallo. Fuck. Jeg har ikke en nøgle. Det må så Nej, være jeg har en hammer. sten. Lad os prøve at lede nedenunder. Prøv at bygge den kinesiske mur, hva'? Hvad? Prøv at bygge den kinesiske mur, hva'? Siden der er så mange mursten. Ja. Hvor er det der? Der var en fandme. Wow! Wow! Tag den! Der er låst. Der er låst! Hvorfor fanden? Der er bare låst!
Der var ikke nogen nøgle. Tag den! Jeg kylder bare alle mine mursten i hovedet af den. Oj. Money. Money. Er det det? Der var ikke nogen fucking nøgle. Der er kun penge. Ain't no party like this party. Jeg har let derinde, der er ikke noget. Har du fundet kniv? Nej, ja. Money. Der var kun penge derinde og en fucking sav. Oj. Åh shit, luk døren. Oj! Jeg har fundet det, vi skal bruge til at reparere bilen. Money! Og jeg har en kniv. Jeg har en kniv. Ja, det var med mursten. Så bare vi er med på alle. Han kom fandme. Jeg skulle lige være sikker. Så bare åbne. Hvorfor kan jeg ikke skære det? Okay nu. Hvad? For helvede. Du skal stå sådan og kigge på det der. Det er lidt længere væk. Fuck, jeg fik et chok der. Jeg kan ikke lukke døren igen. Hvad? Nå, okay. Mit spil er gad åbenbart ikke mere. Ja, fuck mig. Mit spil det crashede sgu. Jeg var inviteret proppet med lort. For helvede. Åh, for fuck's sake. Du jinxer den. Der var lige bag dig. Åh, for fuck's sake. Okay, jeg tager lige Discord herover. Så er det fuck. Så man også kan se på optagelsen. Hvad er det, du laver? Åh, helvede. Hvorfor skal jeg også lige crash? Jeg ved ikke engang, hvad der forårsagede det. Det var synes bare, jeg gik ind i rummet. Så var jeg ude af spillet. Du prøver at gennemklare det, eller gennemføre det, eller hvad? Der kom den. Der kom den sgu. Jeg er ikke bange for dig. Så går du direkte hen til den. Og bare sig back, så joiner jeg. Og der.
Så. Rejoin. Fuck. Jeg kan ikke lukke min menu igen. Jeg synes stok i fucking pause-menuen. Jeg er noget party, der gør det party. Det var det forsvinder. Ja, fuck. Jeg kan ikke gøre noget. Det er det forsvinder, når vi starter en. Jeg kan ikke bevæge mig. Prøv at høre. Nå. Så er det lidt svært. Jeg kan ikke fucking bevæge mig. Nej, jeg fikset det. Let's go. Du sidder bare og gumler. Hvad er det morgenmad, du spiser? Klokken 11. Der er en øje på gulvet. Start lortet! Du lukker røven. Okay. Okay, vi tager bilen igen. Hvad er det nu? Der er fucking intet. Mursten. Glem at tage en lommerlygte. Du står bare og glor og æder. Hvad fuck er det for noget? Hvad fanden er det for noget fucking lort? Prøv at slå dig. Jeg kan ikke nå dig. Ej, det fik fandme. Den ramte dig sgu. Det var været hurtigt, det var over. We no party like this party. Restart. Oj, hvad er det? Medkit. Let's go. Medkit. For helvede. Money. Løb for helvede! Den er lige bag mig! Jeg er tæt på! Fuck, jeg er tæt på, mand! Fuck, den var lige bag mig, da jeg kiggede bare bagom. De var fuld drejning. Fuck, det er NPC-agtigt, bare... Jeg har 3 medkit. Fuck, det ser sjovt ud.
Hey, nu bare. Jeg har ikke engang set den. Bare rolig, jeg har 3 medkit på mig. Hvor sad den der? den står og bare kæber min fucking krop. Gør den det? Lige nu, den gør ikke længere. Jeg tror, hun er stadig efter dig. Okay, jeg skal nok sige, hvis den kommer. Den kommer nu. Fucking skrig. Ain't no party like a fucking dinner party. Ain't no party like a dealer party. Dinner party. Hello. Money. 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 Hammer. Jeg finder den på igen. Money. Mursten. Ui. Fuck, der er meget loot herinde. Det er helt vildt. Åh, det er så tomt. Okay, jeg prøver at trække den hen til mig. Hol, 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 hol. Jeg prøvede så sådan bevidst at trække det hen til mig. Nå, men jeg har en hammer fedt. Jeg kløkker dig om lidt. Hvad? Gå efter lyset. Ja, det gør mig. Hold da kæft, hvad der kan ved det loft? Se, emergency key. Hvad er en emergency key? Shit! Fuck, fik et chok. Oj, nu bare lagt den bånd. Jeg tror, den gik ovenpå. Nej, det går den fandme ikke. Jeg har 5 grader drejninger. Bare lagt det ind, buddy. Åh, fuck, jeg kan tænke gå i væggen i stedet for. Jeg drejer lidt for hårdt. Hvorfor gik du ovenpå igen? Jeg hørte forkert, jeg troede, de var foran os. Kæft, mand, det var fandme skæmt, det der. Det var ramt, det kunne noget. Men, han var fucking. Hallo? Der sker ikke noget. Sådan der. Jeg skal bare ramme det rigtige sted. Jeg fik et chok. Fuck, jeg skete i bukserne lige der. Scheisse det.
Fuck man, mit hjerte det banker lige nu. Åh, helvede. Åh. Åh, Du fuck. Nej, kom her. Shit, hvor er han pæn. Skide bukser der, den der. Jeg havde seriøst ikke set den eller hørt det. Jeg troede bare, det var dig, der lavede lort. Jeg troede seriøst, det bare var dig, der lavede lyd, men det var fandme også den. Det var både dig og den. Shit, Jeg kan i hvert fald efter den der. det er da bare stille ved ham. Fandme ikke tage den herhen! Du har et dæk, det er flot. Fuck, jeg sovner. Det var det helt vildt. Kommer den ikke derfra? Jeg tager chancen. Money. Hello. Money.
Op for helvede! Du har et dæk, kan jeg se. Den kommer ikke engang. Jo, den kommer! Oh. Jeg kan ikke nå. Ui. Jeg skal nys. Har du drukket i dag? Ja, vand. For helvede. Du sagde, jeg kan ikke høre dig. Hvad er det her? Ned. Luk døren. Det er eddermame højlydt. Hvad fanden er jeg skal reparere med den her? Åh, fuck. Nej, det er forkert, nej! Det er besøst. Den kommer. Den kommer ikke. Det er bare mig. Endnu en hammer. Medkit. Og en mursten. Jeg har ikke brug for den fucking hammer mere. Har du bilnøgler? Jeg har emergency key. Havde du ikke noget bilnøglerne på et tidspunkt? De ligger i rummet. Jeg ved ikke, hvad for rum det er. De ligger i hvilket rum? Hvorfor er der så fucking mange mursten? Kom fandme nu! GG. Hvor fanden er de fucking bilnøgler? Der er en hammer. Der skulle da lige været. Okay. En file, note, ting. Money. Hvad fanden ikke jeg egentlig i hvert fald? Der er flere mursten. Nej. Der kommer nu. Hvor er alt dør bare låst op herovre? Hvilken dør mangler vi?
Hvor fanden er den fucking nøgle henne? Altså, jeg ved, men hvis jeg kigger i optagelsen, så finder jeg den et eller andet sted. Sikkert Sebastian, der har spildt den et eller andet fucking random sted. Det skulle ikke undre mig. Han fandt den! Okay. Han har fundet 2. Okay, jeg tror ikke, jeg prøver at tage en sprint et sekund til. Hvor helvede. Fuck, mand. Hvor fanden er døren? Yes. Ej, det larmer. Det larmer af helvede til. Og kan det være meget, der skal blive? Hvor er du fandt 2 nøgler alligevel? Så er det fandme bare videre. Ja! Kør den ned! Ned, mand! Lort! Scheiße! Scheiße, nej! Scheiße! Fuck, mand! Hvor var det bare is til det der? Jeg sked i bukserne adskillige gange lige der. Vi bliver så nødt til at se min optagelse, det er lige nu. Fuck, du ser så dum ud, det er helt vildt. Du skal også bare lige vide, at jeg har optaget en halv time nu. Det er du fløjtende ligeglad med, eller hvad? Vi ses! Farvel! Vi ses! Farvel! Hej hej!